Vi har valgt at lade udstillingen begynde med et billede, som egentlig slet ikke hører til i udstillingen. Og det er et billede, som Paul Gauguin maler i Sydhavet på Tahiti i 1896. Og det er et portræt af en ung pige. Når det er med, så er det fordi, det er en nøgle til hele udstillingen. Udstillingen, som handler om det drama, der udspillede sig i Arles i den sene del af 1888 i det berømte lille gule hus, som Van Gogh havde lejet sig ind i, og hvor han boede, og hvor han inviterede Gauguin til at komme på besøg. Der udspillede sig dernæst et 2 måneders ophold, hvor de to senere så berømte kunstnere levede sammen meget tæt på hinanden, og det er her mellem disse små gule mure, at hele det store drama udfolder sig. Meget kort sagt, så gik dramaet i det gule hus ud på en konflikt mellem det at se ud af og se ind af. Gauguin ville se ind af. Han snakkede om at drømme over motivet og abstrahere over motivet, mens Vincent van Gogh var fuldstændig besat af det synlige og ville kigge ud af. Han var besat af registreringen af hele den verden, han så for sine øjne. Vi ser det for eksempel i 2 vingårdsbilleder, som de har malet. Vincent van Gogh maler sit berømte grønne vingårdsbillede, som er et helt vidunderligt billede, som han også selv betragter som et af sine bedste, og som er en ekspressiv, men alligevel meget præcis registrering af det, han ser. Gauguin derimod, han maler et vingårdsbillede, som er en drøm. Han siger blandt andet, altså de koner, han har malet ind på billedet, det er ikke kvinder fra Arles, det er kvinder fra Bretagne, for som man siger, blæsevejr med nøjagtigheden. Diskussionen fortsætter sådan set også efter dramaet i Arles, og i en serie fantastiske skildringer af Olivenlunde, der leverer Vincent van Gogh et virkelig markant modsvar til Gauguin og alle hans drømmerier og alle hans abstraktioner. Udstillingen slutter ude i de kornmarker, som Van Gogh elskede så højt. Et af billederne viser i baggrunden en lille kirke, og det var den kirke, hvorfra han blev begravet få dage senere. Og på den måde har netop det billede jo en helt særlig tragisk dimension. Det er her, vi ser hans sidste penselstrøg på et lærred, og det er her, vi ser hans sidste syn.